Ja, sådan ser jeg ud, når jeg er lige været oppe i sommerhuset. Jeg har lige spidt hatten. Og der er så varmt heroppe, så det handler i det. Jeg har lige kørt en læs byggematerialer, som jeg har fået gratis over nogle kunder og noget, der skal have ryddet op i et værksted. Plus, at jeg har fået sat nogle plader op, der lå på en gulv herinde i værkstedet. Det har jeg fundet ud af i dag. Så det er gået godt. Det har taget mig små 3 timer. Det er spændebånd til nye spærringer og alt muligt andet. Nå, I kan se med her. Herinde. Alt det, der står i hjørnet, det er det, jeg er kommet med i dag. Og så har jeg fået ryddet pladerne op hernede i bunden. Det store plader, så har jeg sat dem hen i hjørnet. Så de er helt ryddet op og fejrer ikke det. Så det er det, jeg er nået i dag. Og jeg synes, jeg er nået langt. Tommel op, abonner, følg mig på mit livs rejse på YouTube, hvor det her kommer belagt op. Og på Facebook på Den Glade Nordjyde ved Torben Højer. Så noget kan jeg også gå og lave. Hjælp folk med at rydde op. Og hvis der er nogen, der har brug for en campingvogn, 5.000 kroner stykket. Den blå har ikke papir på, den følger med ejendommen. Den hvide har papir på, men har en lille skade på bagenden. Man bare skal sætte en plade på bag indeni, og så skulle sætte skruer rundt om, så er den tæt igen. Ja, hej hej.